Ved siden af mig står Vadias nyeste referencedak, deres DI322. Her har vi talt om Vadias ypperste model i øjeblikket, som understøtter både DSD og DXD. Udover at være en DA-converter, er Vadia 322 også en fuldt ud funktionel digital forforstærker. Bag på DI322-dakken finder vi naturligvis både balanceret udgange, analog udgange, USB, to koaxiale og to optiske, plus trigger in og trigger out. Vadia DI322 er også en rigtig, rigtig god hovedtelefonforstærker. Ja, det lyder rigtig godt.